Sent om natten, alene på et hotel. Trangen til vin kan ikke slås ihjel. Nej. Jeg er en smule nærig og vil ikke betale selv. Men hvem skal det? Ja, hvem skal det? Det skal skatteyderne. For jeg er Lars Løkke, jeg er stiv, drikker helt alene på et dyrt, dyrt hotel. Haha, haha. Jeg er Lars Løkke, jeg er stiv, drikker stadig alene, betaler ikke. For ved du hvad? Det gør du. Og når jeg bliver statsminister, bliver livet en stor fest. Med stjernerne fra Paradise Hotel. Og maden, som jeg spiser, har oftest Michelin. Det er dyrt, så helvedes dyrt. Men du betaler den. For jeg er Lars Løkke, jeg er stiv, bruger dine penge på ligegyldige ting. Foie gras, foie gras. Jeg er Lars Løkke, jeg er stiv, drikker kun alene, betaler ikke. Nej, ikke en skid, men det gør du. Lad os smage på vinen. Må I smage mere det der? Mm. Jeg ringer til receptionen her gang. Nå, nødt til. Receptionen, det er Katrine. Ja, hej, det er finansminister Lars Løkke. Ved du hvad, jeg vil gerne bestille en masse ting, du. Jeg skal bede om 2 flasker Repasso, 4 flasker Amarone. Jeg er en 3 liter, jeg er Chianti. Jeg er et par Barbaresco, lidt mere lo, 2 flasker Vouvray, en kasse Paulan og Weissbier, noget foie gras, noget tapas. Og så ved du hvad, kan du ikke også lige sende en taxa efter cognac og latte. Og så lidt østers og Matador Mix, det elsker jeg. Det var mange ting. Det skrives på valgsnummer. Ja, det skal skrives. For satan da. For ved du hvad? Jeg er Lars Løkke. Jeg er Lars Løkke. Jeg er den kommende statsminister måske. Og jeg sidder og drikker helt alene på et dyrt hotel. Jeg er Lars Løkke. Jeg er stiv. Drikker helt alene. Jeg er Lars Løkke. Ja, jeg er Lars Løkke. Jeg er stiv. Drikker helt alene på et dyrt, dyrt hotel. Aha. Haha, ja, Lars Løkke, jeg er stiv, bruger dine penge. Ja, Lars Løkke. Ja, ja, Lars Løkke, jeg er stiv, drikker mutters alene. Jeg er på et dyrt, dyrt hotel i det indre København. Ja, jeg sidder og nyder en masse gode ting. Jeg sidder og spiser foie gras og mæsker mig i rødvin og saucer og østersmand. Men der er også masser af dormix, ja. Det kan den almindelige dansker godt lide. Ja, jeg har givet min chauffør fri. Han skal ikke køre til Græsted her midt om natten, du. Jeg har jo ikke givet alle hjem til Græsted lige nu. Vi hygger os.